her til så en dag med frokost over i gymnastiksalen. Ved du forresten, hvem der skruede op efter os i gymnastiksalen i dag? Det skulle Christa have gjort. Og Lene og Lilian. Ja, for det er jo dem, der sidder i bestyrelse for idrætsforeningen. Oh, ved du hvad, jeg tror da kun, det var Lilian, der blev op her til formiddag. Hvorfor det? Ja, jeg tror, det var noget med Christa. Hun var pludselig blevet syg. Pludselig? Ja, hun lå i seng, fordi det hele det kørte rundt. Ja, og hende Lene der. Hun lagde bare hjemme og badeværelsen og rullede ned i et toilet. Og jeg er også til at kaste op over dig. Men det var da godt lige, at hun så lige kunne kigge forbi. Og hun lidt op, eller hvad? Ja, det... Hun mangler sammen to flasker sprut. Så hun efterlyste dem rundt i hele soven. Hvor er der mere sprut til vold? Nej, ved du hvad? De stod faktisk inde over det bog, lige præcis der, hvor de skulle stå. Men Lene, hun var bare så skinøjet, og hendes blik, det var så sløret, at hun kunne slet ikke få øjet. Nå. Jeg har overhørt, at det er kvartlose, de har været ude og morre sig. Nå. Jo. Hvem er det lige, der med i den? Kortlåse, det er mig og Thomas Krog. Og så er Vicky og Anders. Og så er ja, den der er så lige mere. Nå ja, du ved, er Kim. Ja. Og Lina og René. Ja. Ja. Der er jo et par mere. Nå. Nå. Ja, de har i hvert fald været ude mor sig. Nå, hvor har de været henne? Åh, de har været nu så en vild tur ned og slået af og kroger nede i... nede ved Vojens. Nå. Så skulle de have sådan en fise fornæt og rart og smidt nyt. Nå, hver gang der kom nyt ret i, så så Thomas Krog. Kommer der med kartoffel og sovs til. Der kom sgu aldrig kartofler og sovs til. Ja, så de er jo færdig med at spise der, hvor de faktisk ved at være sammen med halsen. Efter overrettet mad? Ja, ja. Det var de. Og ved du hvad, pludselig så lå der bare og lige, eller, lige mens de tykte, de havde det allermest sjov. Det kunne de simpelthen ikke forstå. Men jeg har hørt, det var fordi, de var lidt højrystet. Nå, hvad er det for en krog? Så kunne de jo ikke engang slukke efter. Nå, men det var da jo ikke noget at gøre med. Så gik de op på mig, og det var Thomas og Sværhus for at drikke videre. Jo. Og du ved, så tykte de lige, at de ville bestille en pizza. Så lige for at stille den værste sult. Efter 8 retter mad? Ja, ja. Ja, ja så... Thomas. Thomas han ringede til den lokale pizzamand, og så så han, ja det er Thomas Krog ude fra Kornhav, lidt nord fra Varde, vi ville gerne bestille noget pizza. Det kunne de sgu have få lov til. Nå, det kan de lige godt have kørt efter, hva? Nej, så ville René prøve, og han kunne da lige forsøge at smige sig lidt ind, og han synder jysk. Jo. Moin Heine! Jeg vil gerne have med store fine pizza. Det kan godt gå for langsomt. Men det gjorde ikke heller alt noget. Jeg rører da ikke noget vores med jord. Ej, det er for en dum pizza, mand. Vil han ikke sælge noget, eller hvad? Nej, åbenbart det. Nå. Ja, men hvad sagde Thomas og René, de kunne klare os? Hvad så med ham der Andersen fra Højgaard? Jeg kunne hente lidt fix for ham. Hvor er han? Anders, han var kommet der til, hvor han ikke var til mig hjælp med. Nej, han lå ude og toilet med hu
Ah, det er dog lige til at brække sig over. Ja, det er det. Ja. Så du forresten hende der... Hvad hedder hun? Marlene? Var hun fjommet rundt i går? Nå ja, til den har hun sig jo holdt. Ja. Ja. Hvad er det, Marlene Carlsen? Ja. Hold da op, hun gik jo fuldstændig amok i de små sort. Hva? Ej. Ja, jeg tror da heller ikke, hun kom på arbejde igen før tirsdag. Nej, det tror jeg. Ja, jeg tror da, hun hører lige lidt, hun skal have gjort rent en gang, og hun blev stand til at kravle ud af sengen. Ja, det gik da vist helt stille for sig, da hun kom væltende hjem derhen om morgenstund. Ej, vi har overhør. Ja. Hvorfor skal vi dog altid gøre så gode, hva'? Ja. Ved du hvad? Nej. Når jeg har ondt i skulder, så drikker jeg vodka. Nå? Jo. Ja. Hvis jeg så er forkølet, så drikker jeg rom. Ja, hvis jeg får stoppet, så tager jeg den bag jer. Nå? Ja. Ja, hvis jeg så har lidt hold i en nakke, ved du hvad jeg så drikker? Så er jeg gammel dansk. Og når jeg har hurpigen, så drikker jeg whisky. Hold da fast, mand. Ja. Nå, det er svært. Hvornår drikker du så vand? Vand? Nå. Nej, så syg har jeg da selv været med noget. Jeg bliver lidt dårlig. Nej, Hold kæft, det er strengt. Jeg får at gå ind i Ja, det er selv så egentlig der. Nej. Nu du sagde, at du kan se alt, kan du så fortælle lidt om, hvad du så kan se? Ja, kan man ikke se som rød? Jo, det er Brian Packer, der er ved at høste korn, kan jeg se. Nå, jamen, det er jo skønt ved. Ja, han er ved at læse korn op i år. Nå. Nej, han har jo glemt at lukke bagsmæk. Nej, alle ved du hvad? Alle kor, det fiser jeg lige over mark igen. Og har han ikke opdaget? Jo, nu har han opdaget det. Nej, han ser godt nok ærgerlig ud da. Ja, det kan jeg godt forstå da. Ja. Ja. Så er det jo fur nok til Grosse Nolke her til at vente til dag. Ja. Ja, han er altså en sand dyreven. Det er han. Ja, det er. Det skal han have. Ja. Men hvad kan du af sådan en ser rundt, der kunne have sovens interesse? Nå, kunne da lige prøve at kigge hen i ostet det. Man skal lige have ret indstillet. Jo, da. Jo. Det er jo æger lige at ruste gården af. Æger? Ja, han er lige på vej tvært over gårdsplads. At det ser faktisk ud som om, han er på vej over i madrum. Jo, kan jeg vide, hvor han har gang i? Ja, nu er han da over, kan jeg sige, at det ser faktisk lidt ud som om, han fryser. Fryser? Ja. Nu? Så, nu tænder han ukrudtsbrænder. Ja, så kommer der jo varm over der. Ukrudtsbrænder? Ja. Inden i madrum? Ja. Nej. Ja, så, nu går han der tilbage i svært over gårdsplads. Han skal nok over have sit formæst. Jamen, det er jo ham vel ondt, det er. Ja. Nu har han vel husket at slå af ukrudtsbrænder. Nej, det går han så til det. Nå. Nej, nu går der ild i madrum. Nej,
kommer han i hvert fald ud af huset igen. Nej, hvor han render. Jeg tror, han har opdaget det ilden. Hvad sker der nu? Jamen, nu prøver han da at slukke ild med en vandsamme. Nu har han slukket ild, da. Ja, det er jo godt. Føj, hvor det der ser ud, der er godt nok mod røg dernede, der. Ja, nej. Jeg tror simpelthen, at alle spær og lugt, det skal skiftes. Tror du det? Det tror jeg. Stakkel satan. Ja. Han er dog altid så uheldig, den mand. Ja. Jamen, hvor kan du æsen sådan ser rundt omkring? Hvad tror du, der sker ud af kornbækken? Oh, ja. Sker der noget overhovedet? Jeg kan ikke da lige sige dig. Ja. Jo, det er Valle Jensen, der kommer cyklen og cykelstyrer. Jo. Men for syveren, Daniel Skrin, han står med den cykel, der. Jo. Er gad, der nok vide, hvad han har lavet? Jeg tror altså, at han har vandt til Sten Kravs 50 års fødselsdag. Nå ja, det kunne være, ja. Ja, I nu vælter han. Nu skulle han asfalt ud, da. Ja. Og ved du hvad, han tog noget lige over trynet, da. Det gjorde han altså, ja. Giv mig lige den kigger der. Jeg er jo lidt nysgerrig. Ja. Nu er han op på cykel igen. Ja, cykler han op? Ja, han cykler. Nå. Men det går nu altså ikke for godt. Det gør det. Nå. Jo, der kommer Lars Brink og hans Thomas Madsen, der er gammel. Ja, jeg tror bestemt også, at de har været til Stens fødselsdag. Som de slinger der. Jo. Næh. Cykelsten, den er heller ikke forberedt til dem. Nej. Som de slinger. Nej. Nej, nu er de da nok op til byskilt. Nå. I det mindste. Ja. Nej, nu får Lars jo balance der. Vælger han? Nej, Hans Thomas, han prøver at drømme ham. Ja, han holder ham nu. Jo, de bliver stegen. Jamen, Hans Thomas, du skal lige passe ud i røden. De bliver stegen. Det var god. Ja. Jo, det ser ud som om det går nu. Nå. Nej, nu går det skidt. Nu lærer de jo rådet og rundt herom bagved transformator. Hvor ser du det? Ja, lige herom bagved flagstrømme, du ved, det er under lysyret. Ja. Nu kan jeg se det. Ja. Nu kan jeg se det. Oh, det ser godt ud, da. Nej, vel? Nej. Nej. De lærer af helt stor pærevælling. Ja, det gør de da. Det gør de. Ja. Tror du, vi skal have fat i en stor kran til at rejse dem op igen? Ja, det tror jeg, der er mest, vi skal da. Ja. Ja. Nej, nu skal du bare lige høre, hvad Uffe siger. Nå? Ja, Sten Krav, han er jo flyttet til by, ved du. Han er flyttet til Guam. Og Jonas og Debbie, de er flyttet ud og kom med. Er Jonas og Debbie flyttet? Ja. Det er godt nok hurtigt, da. Ja, men der kommer Debbie, der lige kører os. Ja. Det kan gøre, ja. Ja, hun kører jo bus, ikke? Nå. Hun er nok på vej hjem fra arbejde, skal du sige. Jo, men det er jo en naturlig ting. Men er Klaus, altså, hun kigger sig sådan lige i boksvej hele tiden. Gør hun? Ja. Kan hun se noget? Ja, jeg tror, hun så lige skal tjekke, om en frisør, det sidder godt. Nå. Nej, nu kører hun i en bro, altså. Ej. Hvor meget I ser. Ja, nu holder hun i ro, da. Ja, hun kan komme op igen. Jamen. Nu kommer alle naboer over. Nå, hjælper de hende op, så da? Nej, de står egentlig mere stort og snakker lidt. Og grin af hende. Nå. Hvad er det?
Ja, nu kommer Nikolaj. Nikolaj? Ja, du ved, at ham er naboen for Eva og Ole Rasmus. Ja. Jo. Han kan hive hende op. Åh, det var god. Jo. Hvor det går. Ej, er bil. Det er den med nogen kjøbt syden, da. Jo. Men ved du, hvad jeg kan sige? Nej. Dennis hår, det sidder her perfekt. Jo, det er en succeshistorie. Kan jeg lige, så lige tage hånden den lige også? Jo, den har gjort godt i dag. Ja, det har han. Ja, det er nu en pæn kigger, du har det der. Ja, den er meget fin. Ja. Tager du den med igen i morgen? Jo. Så kan vi lige se lidt mere om, hvad der sker rundt omkring. Ja, skør det. Ja. Så ses vi. Samtidig stadig i morgen. Yep. Det er fint. Vi snakker til. Han er begyndt på autokursus i strikning, og jeg er ved at blive vanvittig. Har I måske nogensinde prøvet at spise gule ærter af dyve tallerkener, der er hjemmestrækket? Nej. Og hvis jeg så prøver sådan lidt pænt at sige til ham, at ærter de måske falder en lille smule ud igennem damasker, så bliver han skide sur og siger, så kan jeg bare selv strikke mit dyve tallerkener. Nej, lige fra han vågner om morgenen, så sidder han bare der bag i sit striktøj. Ja gud, hvor var det dejligt, dengang han bare læste avis. Der havde alt det larm. Men nu sidder han bare der bag i sit pindene, de larmer stadig, mens han sidder og mumler. Hjælret, to rang, slå om, lad masken falde. Hjælret, to rang, slå om. Lad masken falde. Ja, hvis jeg så rækker ham et stykke morgenbrød, så spørger han bare åndsfraværende, om det er hjemmestrækket. Ja, for alt i vores hus, det er efterhånden hjemmestrækket. Ja, jeg er selv mit cigaretter. Ja, han er dog lige blevet færdig med en sweater til at fjernsyn i farver. Og med TV-udskæring. Og hvor børn, de græder hver morgen, når de skal i skole. Nej, de skal da ikke gå i cowboybukser. Nej, et par pæne, tofarvede plus for, strikket på rundpind nummer 2. Det er da lige sagen. Ja, han selv er nej, det er noget kønssyn. Han går i trækvarp langt bermudashop med ravlende indtagninger i bieren, strikket i angora-garn. Jeg kan godt sige, at det er fuldstændig som at komme fast sammen med en pivranser. Nej, og så var Grande Noir af, og ja, det er vist den første hund, der er nogensinde blevet indlagt på en lukket afdeling. Den kunne bare ikke rigtig tage at blive luftet i skotsk termomorfidisse. Ja, med flagermus ærmer. Ja, jeg tror da også, det har gjort lidt indtryk på den. Min mand, han selv har en streg eller lygtepæl. Ja, jeg kalder dem med til, at han strikker overtræk til børns slikkepinde, sådan så de holder lidt længere. Jeg kalder også med til, at han strikker mit buskort. Men jeg bliver sgu lidt galt, når han strikker en lue til et køleskab, sådan så den ikke fryser. Nej, så her til sommer, ikke? Der skal vi ud og sove i telt.
Hjemmestrikket naturligvis. Jeg er strikket i vandtæt garn og med luftmasker. Strikket op til stænger nummer 16. Ja, det er godt nok første gang, jeg har set en telt med rullekrave. Ja, det skulle heller ikke undre mig, om man kunne finde over at strikke campingpladser. Nej, jeg har ellers prøvet at foreslå, at man ellers skulle have en anden hobby. Ja, frimærker for eksempel. Det skulle jeg aldrig. Nej, nu sidder han hver eneste eftermiddag og strikker frimærker med takket borger. Og jeg bliver vanvittig. Men det, der satte prægen over i, det der fik det hæklede vejr til at flyde over, det var, da han en aften endelig, efter flere måneders tilløb, fik øje på mig i de strikkede laner. Langsomt bøjede han sig ind over mig, og ømt viskede han, din lille strik. Nå, nu er det guld her, vi står ved at være ren nok. Tror du ikke? Der er lige lidt herovre i hjørnet. Ved du godt, de stiller så store krav til rengøring herude ved Berntsen i Varde? Ja, men jeg vender mig aldrig til det her Berntsen. For mig vil det altid være sygehusvaskeri. Ja, det er rigtigt. Det synes jeg. Ja, det gør man nemlig. Hvor det ikke tog bestoppet, der lige gik forbi der? Jo, det var han da. Har du forresten hørt, hvor Tove og hende mand, Valle, de har lavet? Nej, hvad har de lavet? Jo, men det var jo Valle, og det var en dag, han skulle lige tur over til Lyne Brugs. Ja. Så da han gjorde det op, der var, der var lige sådan en hvid klat ud over køler. Ja. Men han gav selvfølgelig efter af for at tjekke, hvor det var. Så han fortsatte bort til Lyne. Jamen, var det en fuld lort, eller hvad? Nej, da han så kom derover, så opdagede han, det var Toves mobiltelefon, der lå der. Ja, det var Tove, der bor lige lå af der over bilen sammen med hende, der nøgler. Vil det sige sig, at en mobiltelefon lå hele vejen på køleren fra Kvong til Lyne? Ja, og bilen holdt også der. Ved du hvad? De let og skravt i hele Lyne og omegn for at finde dem nøgler. Indtil de finder ud af, at de var altså røgen af i første sving i kor. Fordi de lå faktisk op på kirkebakken, men de får en kirketjæl. Ved du hvad? Nu når du nævner Tove, ikke? Ja. Så er hun nærmest blevet helt berømt, jo. Er hun det? Ja. Hun har det med i tv-serien. Har Tove været med i en tv-serie? Ja, det har hun da. Altså, vores Tove herude fra Sygehusvaskeri. Ja. Jamen lige sige, hvad kan det være? Har hun været med i Paradise Hotel? Nej. Robinson? Det kunne hun godt, men det var heller ikke den. Til middag, hvad de kendte? Nej. Nu ved jeg, bivære i junglen. Det var altså heller ikke. Men... Forsige fruer! Nej! Jeg giver simpelthen op! Ja, men så skal jeg fortælle dig. Det der program, der er på DR1, det hedder Godt Job. Hvor tror man er med i det der program, der hedder Godt Job? Ja! Hold da ferie, så en kendis, du, hva? Ja, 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 ja. Altså, du, jamen, den der udsendelse med ham der, Andrew Meyer, der. Yes. Ja. Ui, man. Altså, har Tove virkelig, man. Har hun da lige af fjernsyn? Ja, det har hun da. Ja, hun pakket og snakket og stempel. Ja, sammen med ham der, Andrew Meyer, du ved. Ja, okay. Ja, han har jo en sejt stempel ude i to, ude i sygehusvaskeriet. Der står Tove på. Har hun en stempel, der står Tove på? Ja. Hold da fast, mand.
Og hende kender vi. Men det gør vi da. Ved du hvad? De har godt nok rigtig mange dygtige og kære mennesker deroppe i Kvorm. Det har de da. Ved du hvad? Deroppe i Kvorm, der bor jo verdens bedste kok. Ja. Ja. Og Danmarks bedste gymnast. Ja. Og Danmarks bedste til trautertræk. Ja, heldig, hva'? Og ham, der kan lave det Danmarks største paskar. Han er jo i går. Ja, det gør han. Det er helt vanvittigt. Ja. Ja. Ja, der bor mange kære folk op i går, og nu har de jo en tv-stjerne. Ja. Tove. Ja. Og ved du hvad? Hun er jo nærmest helt berømt, du gør. Jeg tror faktisk, at hun går til sådan en medietræning. Nå? Ja, Lise Mjør Jensen, ham er græskar, du ved. Nå, ja. Ja. Ja.
Ateiste. Den nummer har du prøvet før. Det der, det var avis fra i går. Det er Wednesday. Uhas, som et tit, det der går. Du skal tænke på middag. Nej, det gør, at der vil Gud hjælpe i. Vel? Men ved du hvad? Prøv at sige. Her lærer han med alle mit talent. Og jeg er lige så varm som en sort bliktag om sommeren. Faktisk de mandlige forpligtelser og tilfredsstillet med. Nå. De er altid så store, at de nærmest er til at løse. Kaptajnsuniform, hva?
Så kunne jeg jo være de lille luksuslejner. Hvad sagde du, Alfred? Jeg tror, jeg vil komme til at føle mig som en bedre matros. Og en stor containerskyld. Undskyld, Alma. Ja. Jeg ved godt, jeg har aldrig en gang, hvor du har ønsket dig. Nå, Alfred. Det kunne dog være, at vi kunne finde ud af noget, du tyder sig selv. Og roligt nu, skal jeg blive ked af. Hvis nu vi forestillede os, at du kunne få lov til at bestemme lidt. Altså hvis du virkelig, hvor kunne du godt tænke dig på mig, at slippe fantasien løs? Hvor kunne du tænke dig, Alfred? Kom med. Så kunne jeg godt tænke mig en drivhund. Hvorfor ikke en drivhus? Vi har da allerede to røde tomater og en slatten af blod. Kunne du da ikke lige prøve... prøv noget andet, du ligesom kunne... Alfred, hvis du nu rigtig skulle tænke dig om mig noget sådan... Hvor kunne du så godt tænke det? Kom nu ud med det, kunne du godt tænke dig at prøve at binde det til en seng? Nej, det er jo godt nok spændende. Ja, Alfred, det kunne jeg ikke vildt godt tænke mig. Det er godt, Alfred. Det er så godt, Alfred, jeg ved. Det er så godt for nu, Alfred. Hey, vil du så også kilde mig lidt med en fjer? Sådan fra gårs til gårs. Han blev holdt andet af. Nej, fordi da han opdagede betjent,
så smed han jo mobiltelefonen ned i bunden af bilen og så helt skyldig ud. Jamen sig mig, hopper det betjent på den da? Nej. Det gjorde han godt nok ikke. Fordi Mona, hun havde jo ikke opfattet en skid. Han irriterer det, altså. Så må han lade sig lære det, der. Ja. Yeah. Ja, det er jo ligesom Dan. Ja, han var jo i herring og se fodbold. Ja, det er jo FC Midtjylland, der skulle løbe Brøndby. Ja, det er jo sin hjørne, hvor der skabte billetterne, der. Nej, det var da alle tiders. Ja, men da de så kom op, så havde de lidt problem med at finde parkeringsplads. Nå. Men det var sådan en græsareal, helt op ved hovedet en gang. Ja, der blev en svend, der kunne de sagtens parkere op. Nå, jamen det var da sådan en, så. Ja. Men den her medie, det virker ligesom om, at de parkerer forbudt. Men Svend, han insisterer på, at de parkerer der. Så Dan, han bøjte sig og parkerede bil, og så gik de ellers til fodbold. Nå, jamen gik det godt så? Ja, fodboldskamp, den gik udmærket. Nå. Men da de så kom ud og skulle have bilen, så sad de som en pæn bøge på 750 kroner i frontrullet. Nå. Ja, og den var Dan, de nødt til at betale, så der var jo hans bil, de var kørt i jo. Ja, det er da rigtigt nok. Det er da forresten lidt det samme, der skete for Svende dengang han gik til genoptræning ned over sygehuset. Ja, fordi den første gang, han havde været dernede og kom ud til bilen, så sad der også en lille fin lap i hans forud. Ja, man skal simpelthen huske at sætte p-skivet ja. Ned på Esbjerg sygehus. Ja, så får man parkeringsbøde. Ja, men Svende, han vidste jo ikke rigtigt, hvad det var for noget papir, vel? Ja, så kørte han bare sådan lige en par vogn frem og tilbage med en vinsmæske. Det var da sneen. Benzin. Kan man virkelig det? Nej. Nej. Så let slap han altså af. Fordi for en par uger senere, og så lå der jo både en bøde og en rykker i hans postkasse. Ja, så de fandt ham sgu alligevel. Ha, Svende altså. Men det var ellers godt forsøgt af ham, der synes jeg. Det hva? Var. Forresten, ja. Hende der, Yrsa. Smidt, du ved, hende der, den blå madame med op. Hvem er hende? Har du hørt, at hun er kommet til at hælde benzin ud af dieselbil i dag, så hun tankede på tankstationen i Lunde? Det var det, hun gjorde. Ja. Men det er så mange andre, der har gjort. Men opdagede hun slet ikke ingen. Hun kørte igen. Nej. Hun opdagede det, den skide gjorde hun. Lene, hun fortsatte ellers glad over fru på Esbjerg. Hun opdagede faktisk først noget dengang, at det sådan begyndte at ryge op ad motorhjelmen. Ja, kvinder og biler altså. Apropos kvinder, var det en dame i en burka, der kom kørende derhen? Jeg tror ikke ellers, at der sådan var tildækningsforbud. Ja, hun var da sådan helt lille det. Nej, det var da bare Anders Christiansen, der kom kørende i virkelig lille op. Var det Anders om fra Højborg? Nå, det kunne jeg da slet ikke sige. Nej, men han kører jo kun i Vigis lille op, når det er absolut nødvendigt. Så kan han jo genkende, så tager han sådan en stor hat eller tørklæde på, men så er det nogen, vi kender ham jo. Nå ja, ja, for han vil jo helst sige til sådan en stor, beskidt Mustang, eller for hvad? Ja, for folkevogn, det er i hvert fald skold. Ja, det sagde han jo. Ja. Nå, vil du hvad? Jeg tror, at jeg tager afbrugsmad. Det er klar. Jeg skal hjem ad. Så vil jeg hjem og se, om jeg er mit, det er klar. Ja, gør du det. Ja. Hej, hej. Thank you.
store lille postkar. Har vi haft en god nat? Ja. Har vi frosset? Har der været nogen at se børn? Jo, skal Jørgen lige pudre dig lidt? Hva? Jo, hvad er det der for en lille mækker, vi har her? Hva? Jo, lille fine græsker. Skal jeg finde noget gødning til dig? Hva? Åh, lille skattebasse der. Skal jeg tage tæppet af dig? Har du det for varmt? Oh. Kan du så have en god dag? Nu går far Jørgen ind og melder. Lidt senere. Hej hej. Det er vores show, ikke? Altså, tak for vores kamp. Ja. Hvad
3. august. Hvis jeg var 70 endnu, så kan du godt få den der læst af igen. Åh, så slap da af. Jeg er jo næsten 70. Ja, det går jo. Højens nyd! Dommer! Kom her, et andet høj, de skyder, så den lidt driver af dem. Det er simpelthen ikke rimeligt. At I har været bekendt? Ja. Det kan da gå lige op med, I startede ind både første og anden halvleg sidste år. Ja. Det er da overhovedet ikke det samme. Jeg kan godt huske dig. Du er skudt sådan skævt, der langt helt ned ad bane 4. Ja, så nogle tre af jer går ind og den, der fik point. Ja. Selvom der var mindst fem døde. Vi tabte den kamp sidste år, og vi skulle have vundet. Det skulle vi, det er det. Ej, det er fantastisk. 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 Ej, det er jamen, der bliver ingen rundbold i år. Hvorfor ikke det? Det må jeg nok sige. Jeg tror, de tøvs, vi diskuterer lidt, hvad jeg må. Så giver jeg i hvert fald en kold øl. Ja. Så giver jeg åben vej og bagvej. Du går en kammer. Ja, det er det. Ja, ja, ja. Det er en god øl og en gang pomfritter, inden de får et udsår. Ja, ja, ja. Men det er jo fint med alle de her nye maskiner, de sådan har fået her nede. Ja, ja, selv af fitnesslokalet, det er sådan blevet udvidet. Ja, fordelen da. Tænk, at jeg ikke for en lige kunne skrave 250.000 kroner sammen, og så købe alle det her. Ja, det er godt nok mødt. Det er godt nok. Der er jo rigtig godt gang i en inde i et spændingslokale. Ja, ved du hvad? Her forleden dag, der så jeg da Brian Pag, og han kom vaklende ud derindfra. Nå. Sådan helt svedig. Ja, så med en blå yv. Selv slåsser de derinde. Nej. Han var bare lavet helt af mok i en spur. Nå. Og ved du, så støj han op, og så knaldede han hur lige i cykelstyr. Og så fik han blå yv, det er det, han sagde. Nå, det går da bare til. Ja, det er det. Tindo, hende der Lisbeth Jensen er, og du ved hende fra revyer. Ja, ja. Ja. Ej, jeg har godt nok Tindo. Hun er altså en E. Er hun ikke ret snig? Ja, ved du hvad? Det har jeg altså også tit Tindo. Ja. Ja. Ved du hvad? Øver vi hende og Niels er, der har de jo sådan en stor, fed, smurt kat. Ja. Ronja hedder den. Nå, jamen, det er da så mærkeligt. Næh, helt som det. Men så var der en dag, at den der kat, den lå vredelse lige lidt rundt om ryg. Nå. Så var Lisbeth, hun opdaget, at Ronja, det var det med da. En handkat. Det blev hun noget overrasket over, så hun spurgte lige Niels, om han egentlig godt vidste det. Og det vidste han vel godt. Ja, selvfølgelig
vidste han da det. Altså, det kan være, at sige lige bortset fra Lisbeth. Ja. Hun ved ikke, hvor konstaterer, at de har en kat, der hedder Ronja, så den havde hun furet med p-piller. Ja, hun havde furet den med p-piller. Jeg vil faktisk lige sige, at hun var killing. Det er videre et spor, for den fik ikke en kilde. Lisbeth, hun sagde, at det er hun så overhovedet med. Og nu hedder Kat heller ikke Ronja længere, nu kalder hun for Ronny. Ja, men skulle da ikke lige tro, at hun sådan er både sø og opvokset nogle land, hva'? Nej, jeg skulle med. Det er ligesom mig. Du ved, hende der er jo fra Børnehave. Ja, det er min. Ej, hun er over ved at være træt af det der landliv. Hva? Hvad er det? Det er fordi, de har simpelthen som alle irriterende svaler køber ved dem. Nej, sådan er det, når man bor over land. Ja, det er, men de flyver rundt ind i garage og skider over biler. Nå. Det vil mig med det have. Så hver dag, når hun tager afsted, så jager hun lige alle svaler ud af garage, smag, der er purt i. Så tager hun afsted. Det var da en god idé. Jamen, så bygger de da heller allerede i den tid, hun er varm. Så var der bare en dag, vej, hun skulle afsted. Og hun kunne bare ikke få den sval ud af garage. Ja, til sidst, så gav hun op, hun blå så sur, og så smagte hun af purt. Så kunne den svære simpelthen flyve rundt derinde, indtil den blev et af en kat. Lukket mig lidt den inden. Yes. Ej, hvad tænker hun da? Ja, hun er en dyreplager. Jamen, hende er så blå for dyr, ja. Ja, man er for stor. Ej, det er en stakkels svære. Ja. Men da hun så kom op i børnehaven, så han lige var blevet kølet lidt af, så fik hun dårlig samvittighed. Ja, hun tænkte jo, måske at den svale, der var lukket inde der, den blev nok både vred og en masse unger, og de er døde sult, og det ene tager det andet, og ja, så hun ringede hjem til en anden mand, Werner Møller, og med lige anden gal, og kan vi have unge pur. Det var da godt for at svale og med skidt for kat. Ja, det må jeg sige. Ved du hvor, jeg har egentlig tændt de unge knægt her fra Kornhav. Jeg synes, det er rigtig længe siden, man har siget noget til dem her oppe i fitnesscenter. Altså de unge knægt der, du ved, Jakob Terkelsen blandt andet. Nå, jeg ved jo, de er jo efterhånden blevet så gamle, at de er flyttet hjem fra. Er de flyttet hjem? Ja, ja, for eksempel Jakob og Peter, de er jo flyttet til Odense. Jeg tror da, de træner deroppe. Selvfølgelig gør de det der. Ja. Jeg har da forresten lige hørt, at Jakob, altså, han havde inviteret alle de andre knæsler til julefrokost i Odense. Ja. Ja, så skulle de jo i by. Ja, selvfølgelig. Men Jakob, han blev så træt. Så han skulle jo hjem og sove. Ja, men det tror jeg, det stiger for de fleste. Ja, ja. Men så lige da de andre knægt, de også skulle hjem og sove. Ja. Ja, så kunne de ikke banke ham op. Nej, de råd, og de skreg, og de bankede. Ja, de råd. Og de hamrede, og de bankede, og der. Men Jakob, han hørte, de kom med ind. Hvad gjorde de så? Jamen, så lagde de sig ind til at sove ude i et trækofferbånd. Men efterhånden, så blev de jo så godt nok lidt for frosne. Ja. Yeah. Så André og Jeppe, ja det var de. De sådan så til, at de så skulle ringe af en låsesmed. Yes. Så han kunne lukke dem ind. Men Jakob, han var stadigvæk af en skid. Men han var jo ganske sådan fornøjelig og glad over, at han så, at de der knæ, de selv kunne komme hjem af næste dag. Fordi han havde jo ikke hørt noget som helst. Nej. Men
men han blev godt nok lidt overrasket, da der så lå en regning på 1000 kroner fra låsesmuglerne. Ligesom sjælpbeno. Ja. I det vil godt nok heller af en særlig smart vært. Inviterer gæster, og så smæk dem ud. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Mange unge mennesker. Unge mennesker. Nå, ved du hvad? Jeg tror ikke, vi skal ind og skyldes lidt. Jo, det var så godt lidt. Vi er på dag. Vi går. Ja, de er næsten lige så godt med, som vi har. Nå, det var ja. Jo. Ja, den første dag, vi var den her. Der vil de jo til et strand. Ja, det er klart. Ja, ja. Ja, ja, Kirsten, hun tød godt nok af, når han skulle tage noget surlepræm over. Men ikke. Han så, nø. Vil han ikke have surlepræm over? Nø. Nej, han skulle have noget kulør, da. Så folk de kunne se, at han havde været nogle ferie. Ja, det er klart. Så han skulle døve med at smadre os ind i det smadre der, da. Så han tog lige 3 stive timer og røg i en mængde syren. Slap han godt fra det? Nø. Det gjorde han lidt, da. Nej, nej, de næste 2 dage, der var han inde på hotel og skrig. Så Kirsten kiggede over ham. Ja, han frystkastede jo en helt stor rød vogn. Ja, men ved du hvad? Ægte, han har jo ret. Rigtige mænd, de bruger ikke solcreme. Nej, de lider bare. Og han fik jo op på øret, så ligesom han har ønsket sig. Ja, ja. Hvor kan han forlange mere? Ja. Ja, ja, så er han med. Han er, han er nu af. Det er så uheldig. Uheldig? Ja, det tror jeg så. Ja, tusen nærmere, det der, det var dum. Tænk du af det? Ja. Ja, det er sgu ikke. Ja, han er måske lidt modig. Han er modig mand, han er. Ja, det er han. Kirsten, hun har jo en mad af piver. Fra Grøn Klub. Og ja, de har været på mig til i Tyskland. Ej, men det er bare så flot der, Mia. Ja, ja, ja. Jo, men der var det så hende Majbrit der. Ja, ja, du ved, hende der kalder sig leder derovre i børnehaven. Ja, ja. Ja, hende kender jeg også. Gør du det? Ja. Det var god for dig. Ja. Ja. Der var det, hun kom lidt galt hos dig. Nå. Ja, hun ville have en glas vin. Jo, det lyder godt af. Ja, og, men hun var så fokuseret på det her vin, som stod ud over terrassen, at hun vadede lige igennem af døren og smadrede det flowgitter, som sad i karmen. Ja, ja. Var hun virkelig så tørstig? Ja, ja, åbenbart. Nå, har du forresten hørt til Henrik Hård Pidesen? Han kom rigtig god. Pidesen? Ja. Og så pludselig så fik den færd med et eller andet. Og så fæs den ind i sådan en kæmpe stak træ af ren, der lå ud over nak. Kom han op og slås? Ja, det gjorde han. Og til sidst så var han så langt inden i det her træ af ren, at den ikke kunne komme ud igen. Heller ikke, selvom Henrik han smed sig ned og knæ og tækket og bed den om at
det er jo ikke godt for Henrik, det der. Nej, ved du hvad? Han var simpelthen også så rejt for, hvad Helmut ville sige, hvis han kom hjem uden en hund. Så han var nødt til at tilkalde en rammegrav og en hel masse andre maskiner, så de kunne få det her sådan hundgrav fri igen. Du kan nok tro, han var glad dengang, de fik en hund fri igen, da. Selvom det tog den meste af dag. Det var den værre adelighed. Hvad er det, de smider i en kaffe nu en gang? Jeg er bare ekstra prøv lige at sige jer derovre. Det er det lille Jørgen Peter, der kommer der. Du ved dem her fra Mikael Smidshus, som er Brinksvej. Jo, det er den derovre. Kommer de til kaffe nu, og de var ikke engang med til gudstjeneste. Hvad? Det kan da ikke bare sådan komme her om til spisen, og så springer gudstjenest over. Det kan da ikke. Nej, det kan da ikke. Nej. Hvad er det for nøj? Hvad er det, de siger? Er de kommet til en fossile? De har glemt, at vi er gået over til sommertid. Det er jo en ting frem, så vi kan nå at få det her der med. Ja, det var nok. Ved du hvad? I kan da få vores plads. Der kan vi jo sove mere. Ja. Hey, jo. I kan se det her. Ja, men det er faktisk kort. Så stod de der.
de var lidt snydt, for de kunne jo have svaret det besvær. Og lille Gerda rendte til kongens stakkels død. Hun kunne ej finde hjem til bordet, så hun blev nervøs. Man ville hende fange, men hun blev skide bange. Jeg skal lige hen til Julia, jeg var lige at få lappet. Ja, det er tavlen lagde i vandingsmaskinen. Jeg skulle snart ved at være træt af alt det her tør. Ja, nu får du en gang regn. Jeg er træt af den her hedebølge. Ja, det er jo grænt i maj måned jo. Nej, vi vander, vi vander. Lige må I hjælpe os. Ja, der forresten hørte, at nede ved Christian Tærsen, der var der en vandingsmaskine, der var så ivrig, at den gjorde hen over hydrant og det hele, når nu sprøjt og vand ud og hele matrikels nummer. Jamen, det har hen da ikke godt af at køre hen over sådan noget hydrant der, hva'? Nej, men hvem går tænke sådan, hva'? Fuck, pakker hvor har vi svedt de sidste 3 måneder. Ja, jeg ved, at træt den her hedebølge. Ja, så lige mens at kornet skulle til at spire. Ja, majsen skulle til at... Ja, kornet skulle til at... Altså, kerner og majsen skulle til at spire. Ja, jeg kan godt se det der, men majsen ikke er problemer med at være rigtig høj ris, da. Det var jo en, der galt med Vanessa, der er rig, der rej. Og så dem. Hvem så? Det kan man da ikke. Ja, det kunne René så altså. Her er så en stor klovn, hva'? Ja, mig tror jeg, vi står i hvert fald stadigvæk hjemme i Jelland. Men så er det ikke også til, at de ikke vil spire, når vi stadigvæk står i den anden, hva'? Nej. Det kan du jo se. Ja, og kvæg og kald og stud og kør og... Får og høns og kat og... Ja, det er rent og forvirret rundt i hele sovn. Ja, det er mere redelighed. Ja, det er både Christian og Johns og Ove og Dan og... Ja, dem alle sammen, der har fire her i området. Ja, de render over det hele. Ja, nu kommer vi også rende både for Lund og Horn af. Ja, så vi kan nok i os egen. Vi må simpelthen have bygget den mur der, ham der, han snakkede om sidste år. Kan du huske det? Ham der Trump der? Ja! Det må man. Ja. Og det kan vi jo bruge til. Jo. Ja, ude ved Ringkøbing bag. Ude ved Varde. Der ramte jeg sådan en rød og en vibro kald rundt der. Ude ved en flok swatbro. Kan jeg nok vide, om den var rende ud? Den lige bestemt ind af de andre fra flok af. Ja. Har du så ikke hørt det? Nej, det er hans bruses kald. Den er ikke rendt ud, men den er ude rendt ind. Den rendt ind? Ja, det var da egentlig hans bruser, han med ned fra Brød og Marked af. Ja, den skulle leveres ud over. Men han så kom til Varde. Men så gad den kald åbenbart ikke køre det ene sammen med hans i lastbil. Så hopper den lige af. Og så rende ind i finde der til andre kalde. Du er da lige godt bro. Der var Hans, ved du det? Nej. Det var det første, der var en kone, der overhalede ham.
og fik ham holdt an ind til en side der og råbte til ham, at kaldte ham og hoppede af. Ja, han tager op, da lastbilen var tom. Ja, han kører jo helt vildt med tog. Skulle han lade ud af fangen, så? Nej, snus som han sagde bare. Så fik han jo fat i den landmand ude i Varde. Ja, så solgte han bare kaldt billigt til ham. Det er sgu da ikke smart. Ja. Ja, så stoppede han jo dog for at skulle ud og rende landmanden. Det må man da sige, var det. Det var nok snittigt. Ja. Har du faktisk hørt, hvordan det gik med Jensens græskar? Kom han ikke til at nu sige noget tvivl, eller hvad? Har du hørt det? Nej. Sagen, følger du med? Jo. Ser du fjernsyn? Læs du aviser? Jo, men jeg skulle ikke lige have set noget med hjørnet af hans græskar. Nå. Jamen, han fik da i hvert fald en førsteplads. Ja, han slår til med et Danmarks rekord. Hold da. Jo. Ja, 485,4 kilo vægten. Jo. Ja, det var der i TV 2 News. Var 20 minutter i 2 døgn. Hvis du kunne ikke købe en uanvist, uden han var overfor at sige. 485,4 kilo. Det er da nøje krabat, hva? Jo. Men Jørgen, han bryder sig jo slet ikke op alle det der opmærksomhed. Nej, men for en sikkerheds skyld, så havde han jo lige gavn til lidt medietræning. Når han skulle snakke direkte ind i kameraet, for det skulle være alt for klodset. Jo, der var dumme noget overladt til tilfældigheder der. Det må jeg nok sige. Nå, klokken ved med mange. Jeg tror, jeg skal hente det jul, inden vi lukker. Så jo. Til at komme videre, hva'? Ja, lad os gå videre med det fanden til helvede besatten, du vandt. Ja, det kunne jo være, man var så heldig, at ham der og min herremand, han kom over forbi, han er så... Ja, han er så charmerende. Kunne jo være, han har tid til lige at kigge over, hvis ikke han er ved at klø pik af... Det kniver super godt nok stadigvæk lige lidt med sprog. Han kan faktisk godt nogle gange være lidt svær at forstå det. Ja, han sagde nej. Jo, goddag. Ja, kom ind, ja. Ja, kom ind, ja. Så kom vi. Sæt det ned. Velkommen. En kop kaffe. Jo tak. Det går godt med lille pækker og stor dreng. Jeg har så til det rigtig mange gange. Det hedder lille pige og store dreng. Ja. Lille pække og stor dreng. Ja. Men jeg må pisse på den. Jeg må pisse på den hele tiden. Ja. De kan ikke pisse på sig selv. Nej, det er rigtig godt, du passer ud dem. Det er godt, du passer rigtig godt ud dem. Det er meget tænkt nu. Har du egentlig fulgt med i det her VM i fodbold? Ja, for himmel! Jeg har set det fuldstændig klistret på fjernsyn. Man kusser fanger. Ja, hvad? Man kusser fanger. Åh, kusser, ja. Og tørre rammekusser. Ja. Det var dejligt. Ja, du får såret
sodavand, ja. Sodavand og tørre aprikos. Ja, jeg kan lide det. Kender ikke nogen, som længere kan holde en fest. Det gør jeg. Har du forresten med og fulgt med den danske landshold i rigtig mange år? Har du det? Hold nu kæft! Jeg er faktisk en slags ekspert. Jeg har siddet fuldstændig klistret til fjernsynet siden 4 fisse, 6 fisse. Jeg er en ekspert, som er stiv i fisseholdet. Og i 80-holdet. Ja, 4 fisse i Frankrig og 6 fisse i Mexico. Ja, det var en god 80-hold, det var. Ja. Ja, det var en god 80-hold, det var. Det var. Men det var jo egentlig først dengang i 1992, hvor vi blev europamester op i Sverige, og kan huske det. Der var vildt. Det var jo faktisk først der, vi så rigtig blev populære. Hvor er det ikke? Jo. Det var en god hul. Ja. Jeg har egentlig tit tænkt over, hvorfor gjorde vi det? Hvor er det dejligt, du spørger mig. Spørg. Ja. Det er helt klart store dejlige patter. Det må man ikke sige. Man må ikke sige store patter. Det må man ikke. Det bliver forbudt. Man må ikke sige. Nej. Der er misforstået. Store dejlige patter, Michael. Nå, Peter. Nå, store dejlige patter. Men faktisk, der er både Fisserholdet og 72-holdet med Søren Lørby, Jan Mølleby og John Stinepik. Stinepik? Ja, han hedder John Stinepik. Ja, Stinepik. Ja, jeg kan jo jo. Stinepik. Det er rigtigt. Det var jo lige præcis den tre gode fodboldspillere, altså Mølleby, Lørby og Sivebæk, det var jo dem tre, der gik faktisk igen på dem to hold, hvor det ikke. Den helt store forskel, de to huller, det var store dejlige patter. Ja, det er det, vi ser, ja. Ja, Peter. Ja. Patters Michael. Ja, Peter, ja. Det er rigtigt. Det var jo fordi Patters Michael, han kom ud af hul. Ja, det er det, jeg ser. Åha. Men vi blev jo slaget ud, jeg ved hjemme af Kroatien. Det var bare irriterende, at tyndt ellers af knæk, de gjorde sig boks. Ja, for helvede! Men Bidesvendt, den store skvadderlosser, han fik stor skide. Hvad fik han? Han knaldede for faren midt på banen. Bang! Så han ligger på græs og knipper sammen, fordi han fik stor skide. Skade? Ja. Ja, han fik stor skade. Så han måtte gå på læg, på lakken. Og for under den her pider. Ja, det forstår jeg godt. Det var sørme sødt på William Quist, at han så kom til skade og skulle til en læge og få nogle piller. Ja, han var på skadestuen og fik lille pind, fordi han var skidt. Hvad fik han? Han kom på skadestuen, ja. Og han fik lille pind, fordi han var skidt. Var en prik? Ja, han fik en prik, ja. Men de kunne ikke få den ind. Hvor kunne de ikke få ind? Ja, Christian Eriksen kunne ikke få den ind. Og Nicolai Jørgensen kunne ikke få den ind. De er helt pisset på målmand. Hvad gjorde de her på målmand? De pisset ikke på målmand. Nej, de passede ikke nok over målmand. De var pisset. Ja, pisset. De passede ikke nok over målmand. Det var jo rigtigt. Hvor var det ærgerligt, at de ikke kunne få den bold ind i dem straffespark. Ja, det var godt nok ærgerligt. Men der tøvs ellers, de gjorde det bedst, de kunne. Nu. Det gjorde de, det er tøvs. Nu er jeg gået til mission. Skal du allerede være god? Ja, jeg skal missionere. Det hedder motionshus. Ja, du bare sig det. Jeg bare sig, spille penge. Ja, der er godt nok visse ting, der giver noget ændret, så er der ved en nabo. Hvor sur, der har jo en helt vildt vigtig aftale. Det, hun kommer lige om lidt. Hun kommer nu. Hvorfor?
endnu. Til jeres årlige fællesspisning her i Kvam. Det er også en stor glæde og fornøjelse at få lov at indvige jeres nye fascinerende tissehus, som I så sygt har placeret her mellem træerne ved jeres charmerende bålhus. Indvielsen af tissehuset passer meget fint ind i programmet for vores årlige sommertogt, hvor vi rejser rundt i de ganske danske lande og besøger de indfødte i udkantsområdet. Det er samtidig en stor glæde at få lov at besøge den by, hvor min nu afdøde mand, Henri, så gerne ville være konge. Kongeskibet lagde aftes til ved Kovalbæk, hvor vi har planlagt en ophold på 3 dage. Ja. Vi er lidt udmattede, for vi har været hele vejen hertil. Gennem Kovalbæk og igennem det nye vådområde ved Kvokmoser og her til teltet. Nu trænger vi virkelig også til en smøg og en drøm. Ikke noget sur stads som den vin, vi i mange år fik leveret fra Chateau de Grez. Man kan sige meget om vinen fra Chateau de Grez, men der findes nu ikke noget bedre, når man skal have afkaldt sine fliser. Men i dag er vi på officielt besøg i Kvok. Og i morgen går turen videre til Nygårds Afrika. Vi har hørt, at de afholder enkebal med musik og dans, hvor vi har købt billet med et orkester, der kalder sig for Madame Blå og Kortproppen. Kortproppen! Som de nok ved, er vi blevet alene. Så nu er det igen tid at komme ud og røre os. Så vi tænkte, at overknudet fræs hos Nygårds Afrika nok er det tætteste, vi kommer på Crazy Daisy. De har vel ikke lige en karton smøger, jeg kan få at bappe på.
Det er vist ikke et mærke, vi bruger i kongehuset. Nå, skidt pyt. Som vores tobakshandle plejer at sige, det er altid de bedste, der ryger først. Må jeg i den forbindelse sige, at det undrer os, at vi er blevet enke. Men altså, det er dejligt at være her hos jer i kvart. Det er inspirerende og fantastisk at rejse rundt til fjerne øjne af kongeriget. Sidste år var vi med Dannebrog i Angesi Hakalakali. Angesi Kakalakali. Angesi. Sidste år var vi i Grønland. Og alle ture rundt om i landet er med til at øge den gensidige forståelse og er altid til stor fornøjelse for os. Der var Mona Kim af faldet. Jeg har det som om, at jeg har siddet i 46 år. Ja, det har jeg sådan set også. Og hvad? Vi bliver jo heller ikke yngre. Skavankerne er begyndt at melde sig. Og jo sværere vi får ved at gå, jo mere oplagt er det jo at blive siddende. Sorry, good boy. Men ja. Ja, vi tager lige en dronningerunde. Men nu er det tid at indvie tidselhuset. Vi har i dagens anledning skrevet en digt, som vi her vil læse op for jer. I disse tider, i disse for vort land så vanskelige tider, er det nødvendigt, siger man, at bruge papiret på begge sider. Man siger om en sanden, at man bør bruge det på kanten. Sid i fred, men ej for længe. Der er andre, som kan trænge. Nu vi løfter alle poset. Gud bevarer tissehuset. Et skål for Kvart Sogn. En Margrethe skål. Skål og skide vær med det. Skål. Ej, Daisy. Det var ikke pænt sagt. Det røg lige ud af mig. Men det gør det jo jævnligt. Du milde store kors. Er klokken så mange? Vi må tilbage til Dannebrog, inden de igen bliver højvande i Koralbæk. Må I få mange gode og minderige stunder i jeres nye tissehus.
Gud bevarer kvom. Ja, det går så godt. Jeg ønsker, det smager også super godt i år. Ja, har du egentlig siger, at Hans Thomas ikke holdt sig vågen i år? Sidste år, der sad han jo og så under revy. Ja, det kan man simpelthen ikke være bekendt sådan noget. Nej, det er godt nok for morgen. Ja, det kan vi lige godt hver år. Nej, jeg fælles spiste sidste år, det gik da ellers for rigtig godt. Ja, jeg skal da lige love for ham, der ægne hostede i går, han fik så halvt den passe der. Så meget, at han fuldstændig glemte at få hans bum med hjem. Den lå stadig op i baren af cyklen. Ja, ved du hvad? Det var ikke engang det værste. Nå? Nej, det er hans cykel hjem derude af Kvormvej. Så vendte han lige ind i Christen Terkelsens elvejen med cyklen. Ej, man kan da sige, at han ikke kan blive stødet, så. Jeg tror nok, at krudten gik lidt af ham, ikke? At han skulle prøve at få cykelvækket ud af hegnet igen, da. Ah, det var ikke så agnister, de stod og rører over ham. Stakkels ejer. Han kommer altid så uheldig af sted. Ja, han måtte også give op til sidst, og så måtte han ikke få hjem. Ja, næste dag, så var han op og slukke for at støde. Og så lige få cykelvækket ud igen. Og han led, og han skravede efter sit på. Men den fandt han jo ikke. Den lå jo heroppe i baren. Nemlig. Jeg har også hørt, at Lena og René Højrigs til de skulle til Jesper Hus jo. Jeg er på campingsferie. Men René han var jo så længe i dagen efter fællesspisningen. Så Lena hun blev nødt til at køre hele vejen op med campingsvognen. Kørte Lena med campingsvognen? Ja, men sig mig, havde René nu fået for møget drik? Det var jo troligt regne med. Ja, han ikke fået det spor bedre, da de kom derop. Så lå han bare ude i græsset og skulle have først hjem med tude, kiks og bananer. Jeg var nødt i middagssøvn. Før de kom til at få campingsvognen bakket på plads, og så pakket ud og kom til at holde ferie. Ved du hvad, ham René han er faktisk lidt heldig. Alene hun er så tålmodig kurven. Ja. Ved du hvad? Nej. Jeg er faktisk godt glad for det. Det går bare så stille og roligt herinde i hotellet i aften. Det gør nemlig. Ja, det er ikke altid, det går sådan. Nå, hvad da? Nej, her forleden, ikke også, så var Jeppe Beyer og André Andersen. De var i byen nede i Esbjerg. Okay. Ja. Og så bøvede de jo lidt rundt dernede i et skolegade. Ja, så fik de en bøde 3.000 for gadeuorden! En bøde på 3.000? Ja, hvem bøvede de rundt med dig? Ja, de bøvede da vist bare med hinanden, så det er for sjovt. Åh, ja. Men at politiet de troede, at de var oppe at slås. Ej, sådan nogle mennesker, hva'? Nå ja, jeg så faktisk en Osgaard inde i baren. Ja, hun stod der nok klatteret ud. Hvad har hun lavet? Ah, men ved du hvad, Ellie, hun har bare været så uheldig. Hun kom hjem fra byen den anden aften, og så skulle hun lige have noget make-up i andet til at tage mascara af med. Jamen det har hun været på så mange gange før, det kan vel ikke være så svært. Nej, men hun var jo kommet til at tage, hun havde jo taget med briller af. Nå. Ja, så var hun kommet til at tage en flaske med nagellak, ja. Ja, det er det, som er græsrød her lige i øvrigt. Jeg kan godt sige det, hun var helt rød i hovedet. Hun så godt nok bra ud, da. Stans elden altså, hva'? Nå. Du vil egentlig bare have en kold øl. Jamen, skulle du ikke tisse? Det er for sent.